Hej, Osvald og mig, vi vil gerne fortælle jer lidt om nogle bøger igen. Og vi har fundet en hel stak frem. Faktisk to bogserier. Battle Royale, den er i fire bøger, og skrevet af en forfatter, der hedder Michael Kamp. Gamerklassen, bum. Og den er skrevet af Helle Perrier. Selvom de her to serier, de har forskellige titler, forskellige forfattere, og er udgivet på forskellige forlag, så har de noget til fælles. Fortnite. Det er nogle bøger, som foregår i sådan et Fortnite-agtigt univers. Må jeg godt skubbe dig lidt til siden, sådan at man kan se din kønne ansigt. Sådan der. Den vil vi gerne anmelde og fortælle jer om, og vi vil gerne gøre det, sådan at vi sammenligner dem. Og det kan godt ske, at du lige skal fortælle, hvad det er, du tager frem der. Et skud. Det er et skud. Det er et nerfskud. Pistol. Vi har samlet en hel masse nerfskud, som de her bøger, de kan få som point. Vi har også taget en pistol med, og Osvald, jeg havde faktisk tænkt, at du måtte skyde med alle de skud, som en af bogserierne vinder. Dem må du skyde mig med i rumpen. Gamerklassen. De skud, som gamerklassen får, vil du gerne skyde med i rumpen med. Ja, så må vi se, hvor mange det bliver. Lad os da bare komme i gang. Handling. Først og fremmest handlingen i de her to serier. Hvad for en handling er bedst? Hvad handler gamerklassen om? Et spil, hvor man skal drikke zombie og sådan noget. Ja, og hovedpersonerne Martin og Jamal. Hvordan er de inde i spillet? Eller? Ja, de inde i spillet, det er en af dem, som sådan runner, og så den anden. Sådan en, som så kan se alting. Ja. Så den ene, Martin spiller spillet, og Jamal, han holder øje med Martin. Og så kan han så skyde missiler. Men de er jo, Martin og Jamal er jo nogle almindelige drenge, som sidder og spiller spillet, ikke også? Ja. For det er nemlig et punkt, hvor de to bøger, bogserier, de skiller sig ret meget fra hinanden. Så den ene handler om to drenge, som spiller et spil, og det her spil, det er ikke Fortnite, men det minder meget om. Hvad så med Battle Royale? Hvad handler den om? Den handler om, at de er en masse børn. Ja. Og så hvis man er i en død zone, så springer man i luften. Ja. Springer man i luften, hvis man er sådan en halsbånd. Og så går det så ud på, at alle skal prøve at dræbe hinanden. Ja. Er det også bare noget, de spiller ligesom i gamerklassen? Nej, det er virkelighed. Det er virkelighed for dem. Så den her, den handler rent faktisk om nogle børn, som bliver smidt ned på en ø, hvor de skal kæmpe til døden. Og den her, den handler om, at det er nogen, der sidder og spiller, og skal blive gode til at spille et spil, hvor de bliver smidt ned på en ø og kæmper til døden. Altså ligesom i Fortnite. Og Hunger Games. Og Battle Royale. Og en hel masse andre film og tegneserier og bogserier osv. Synes du, historien i gamerklassen er bedst, eller synes du, historien i Battle Royale er bedst? Eller synes du, de er gode begge to? Fordi man må godt, man må godt give et skud til begge bøger. Jeg synes, de begge er gode. Ja. Det er jo også, det er to meget forskellige historier, men jeg synes også, at de begge to var ret gode. Så har jeg lavet en kategori, der hedder originalitet. Ved du, hvad det betyder, at noget er originalt? Nej. Nej. Er det ikke sådan noget klassisk, hvor mange folk laver om det? Jo, det kan man godt sige, fordi det handler om det der med, om historien er noget, man selv har fundet på, eller om man er inspireret af noget andet. Hvad for en bog har forfatteren fundet på mest selv? Er det i gamerklassen? Mm. Hvorfor tænker du det? Det er fordi, de kommer på sådan en skole, hvor de bare kun lader spille. Martin og Jamal, de bliver opdaget, fordi de er gode til at spille zombie race, og så kommer de på sådan en skole, hvor de skal blive bedre til at spille zombie race, og det er jo der, hvor de kommer i gamerklassen, ikke også? Det minder rigtig meget om at spille Fortnite. Mm. Er det ikke rigtigt? Jo. Og det her, det minder jo mere om sådan hverdagslivet, hvor man så sidder og spiller computer. Yeah. Men det her er jo faktisk en handling, som godt kunne ske for en selv. Hvor det sådan handler om venner og kærester og sådan noget på skolen. Yeah. Action! Jeg må allerede
Der er to gange. Du må allerede skyde mig to gange i rumpen. Action. Hvad for en bog har den bedste og fedeste action? Du peger på Battle Royale. Hvorfor det? Der er sådan en virkelig action, fordi tit så sker der et eller andet, så de mister et eller andet. Og så må de bare leve med sådan en lille spatteknive på sådan noget. Ja, og så må man bare sige det der med, at så der er modstandere, som vil slå dem ihjel. Der er zombier, som vil slå dem ihjel. Der er en storm, som vil slå dem ihjel. Og der er soldater, der vil slå dem ihjel. Der er sådan hele tiden mega mange spændende action ting. Ja, så står det faktisk lige nu. Ja. Må jeg egentlig skyde dig i rumpen, hvis nu den her den vinder i stedet for? Nej. Nå, okay. Ja, men jeg skal bare lige høre. Humor! Hvad for en? Du må godt skyde mig. Du må godt skyde Arthur i rumpen. Ja. Jamen, det skal jeg sige. Skal jeg se Arthur? Humor, Arthur sidder her ved siden af tegner. Hvad for en bog, serie, er sjovest, synes du? Du synes gamerklassen. Er det bare fordi, at du gerne vil skyde mig i rumpen med at skyde mere? Eller synes Nej. Du? Nej. Det er fordi, der er så mange jokes. Hvad for en karakter, synes du er sjovest? Det er kongen. Nå, det er kongen. Ja, han er faktisk ret skæg. Jeg synes også, Jamal, han er meget sjov. Han er sådan lidt jokeren i bogen, ikke også? Ja. Men jeg er helt enig med dig. Den her, den er sådan mere alvorlig, actionfyldt. Og den her, den er ret skæg. Og så fordi Martin og Jamal, de er lidt nogle noobs på den skole der. De er ikke sådan super gode til at spille zombie-race. Men det bliver de. Vil du give gamerklassen et point? Okay, så er vi kommet til illustrationer. Hvilke bøger har de flotteste illustrationer? Jeg er enig. Jeg synes, selvom forsiderne til gamerklassen er virkelig flotte, så er det faktisk jo... En bog uden billeder i. Den er faktisk uden billeder i bogen. Det er helt okay. Men lige i en kategori, der hedder illustrationer, Der går man måske nok hen og taber. Du fandt en illustration lige før. Den aller sidste tegning faktisk i 4'eren i Battle Royale 4, hvor du prøver at finde den. Den var den faktisk ret flot. Forsiden der er altså også flot. Faktisk. Det er etteren. Ja. Er det etteren? Imens så kigger jeg lige, hvem det er, der har lavet illustrationerne i de to bøger. I Battle Royale, der er det Flemming Schmidt, som har lavet forsider og illustrationer. Og i gamerklassen, der er det Thomas Præstholm, som har lavet forsider. De er altså også super flotte. Ham her, han er bare uhyggelig. Hvis vi lige gør sådan der, så kommer der fokus på den. Ja. Han er ret uhyggelig. Han er sådan lidt en galning. Ja, han er sindssyg. Ja. Og så er der faktisk helt til sidst, at finde ud af, at jeg er blevet Skøjler. Kloner af dem. Sådan der, så kan man bare se den. Ja, det er ret uhyggeligt. Ja. Mega creepy. Ja. Så vi er altså endt med en stilling, der hedder 3-3. Det betyder, at du må skyde mig 3 gange i rumpen med et nerfgun skud. Vi kunne jo godt lige nævne, at nu er der 3 gamerklassen bøger, som vi har læst her. Og der er 4 Battle Royale bøger, som vi har læst. Der er faktisk kommet en bog mere af Michael Kamp, som også foregår i det her Battle Royale-univers. Men det er også, det er, fordi han har skrevet dem i samarbejde med en YouTuber, der hedder Versinger. Versinger? Ham ser jeg ikke så meget. Ham ser du ikke så meget. Hvad laver han mest? Han spiller Fortnite. Og der er altså kommet en ny, og der er faktisk også en gamerklassen til. Pins. Altså en fjerde bog, det vil sige, det er en ny gamerklassen-serie, som Helle Perrier har startet. Så dem kan vi også glæde os til at læse. Hvis du lader Nerf Gun pistolen med 3 skud, så gør jeg rumpen klar. Men kun 3 skud, ikke også? Ja. Au, for s***! Og jeg har det allerede bedre end nogensinde før. Klar se, så er det lige stiktekornet, og bam! Ja! Ja. Vi kan altså godt anbefale begge de her to bogserier. Nu tror jeg nok,